Hej alle sammen, velkommen tilbage til Minecraft. Sidste episode, så fik jeg den her vuld. Og ja, det var lige der, hvor jeg stoppede episoden, hvor jeg lige fik den her vuld. Eller uld. Så lad os gå lille vuld. Det er virkelig nat. Og vulden kan dø af de her monstre. Så ja, hvis den bare gider at forlade sig, så er det sgu det. Så vi sætter her. Så her. Og så kan ulven jo bare så over, hvis den gider. Kommer du ud? Du fik den her. Den fik jeg så meget af den. Jeg skal lave nogle træer. Jeg skal indsamle nogle træer, fordi jeg ved ikke, om jeg skal lave noget til træ. Om det skal være inde i en hule. Eller om jeg skal have det. Eller om det skal være inde i en bakke. Det er jeg ret så meget i tvivl om. Godt. Hvis ulvene ikke kan blive med, så tilføjer det sig bare. Det er smart med vilde. Det kan tilføje. Men det er altså ret så mærkeligt, at ulve kan tilføje. Siger jeg bare. Det er jo kun Enderman, der kan det. Ulv. Godt. Jeg tænker, vi skal ud med her verden. Det ser lidt køligt ud. Og den fortsætter. En drøm. Jeg vil have sten og en grotte. Og en fakler. Nej, har jeg ikke. Jeg skal få lavet noget. Så er det så smider vi lige derop, og så tager vi der. Så kan jeg sætte det der. Jeg vil lige tjekke, om der er noget spændende hernede. Jeg skal ikke være blank. Men det er der så. Så går vi igen. Det er en lille smuttur, det der. Det er turloven derovre. Men der var det eller ej. Okay, vi går lige med det. Du fik. Nej. Vi skal nå her. Jeg laver den deroppe. Jeg tror lige, vi tager noget jord og laver en trappe til den. Måske klarer den det af sig selv. Ja, den mister ikke noget liv. Godt. Jeg skal lige have det røvenkørt dernede. Og så op til nu. Der er det. Så kommer der hen til en snetter. Den ligger der ikke helt bedre. Med gris. Så frem med mål. Kan vi slå den der gris? Det kan den så ikke. Men kan vi godt bare den der. Den der. Nej, den. Det var godt det der. Og så tjener de her sådan der lige. Er det ikke lidt gris? Kød og lidt herovre. Nej, hvor
tilbudene jeg så lige. Så tilbudene der. Men tilbudene lige. Det er da ret så nice, at de kan. De kan tilbyde. Så man siden, man står helt stille for andre. Nej. Tag den. Okay. Og du skal have en menneske. Og så fordi jeg er lidt hæs, men det er heller ikke et forslag. Men sådan er det bare. Altså ikke fordi jeg råbte skræd eller noget. Og igen kan jeg sige, at det er tidligt på morgenen. Klokken er lidt over 8, tror jeg. Hvor er det der? Vil du også have noget mad, eller hvad? Så er det så nu kan den da få nogle mad og smør. Så vil jeg få. Take that cup. Take that fatty vodka. Altså, den der. Take it. Take it. Take that fatty vodka. Yeah, it's good. And take that fatty vodka. It's good. Jeg fækker det op. Oh my god. Kan jeg ikke... det er heller ikke det. Jeg tror lige at snakke om telefonen. Jeg skal jo 7 minutter, så det er på tide at sige op, eller ikke sige op, men sige farvel. Nu er jeg simpelthen et tempel mere. Ikke han godt under sig. Den her ørken, det ser ud til den en øde ørken. Jeg har det godt alle sammen, så vi ses igen i næste episode, som tror vi gør. Og hej.